optaget. Wow, okay, så skal det sådan, når du så der. Okay, skal vi lige prøve freestyle til det der shit igen? Tag den her. Skal du ikke finde en ny? Nej, skal vi bare tage den her? Nej, nu skal jeg. Okay, skal vi se os selv også. Hvad er den der nok? Og så plads den. Du starter min ven. Mit navn er Svend, jeg er 16 år. Jeg vil også rigtig gerne prøve at få nogle pækrav, men det går ikke, fordi jeg tog en lille pige ud på toilettet og begyndte hun at skrige. Jeg pillede hende på kluden, hun har ikke nogen hår. Hun lå der og sagde, jeg vil også rigtig gerne se hende ligge og bløde dernede på toilettet igen. Nu er jeg papdreng, nu er jeg papdreng. Nu synes jeg er rigtig en sej dreng. Hey yo man, hvad fuck er det dog jeg siger? Nu er jeg papdreng, jeg knipper kun papir. Det er ikke ramt endnu. Jeg kommer til at knippe din hustru. Oh wow, oh wow, oh wow. Dig? Ja, det er mig. Nu skal jeg snakke ligesom Anders Bjerg. Han er et fucking et eller andet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal rappe om. Nu prøver jeg en gang til en til hele sammen. Nå, det er mig! Jo, prøv at høre. Mit navn er Knud. Jeg er fucking ligeglad. Jeg vil hive den dildo ud. Er det okay? Er det okay, nå? Er det ikke okay, nå? Er det ikke? Det ved jeg ikke, skal vi bare stoppe nu, og så prøve at se, hvad vi laver? Jo, jeg tror jeg er pædofil. Måske bare en god nekrofil. Men jeg vil også rigtig gerne spille lin. Kom nu, lad mig se de smil. Kom nu, lille pige, vil du ikke med mig hjem? Jeg har en slik, og vi kan dele det i min seng. Du skal bare tage tøjet væk fra mig. Sut på mit pæs, og lad det optage mig. Kom nu bare, sut mit pæk. Jeg vil rigtig gerne se dig ligge der blød. Bare lige smule, og kom nu, lad mig mærke dig her. Din fristrakt med viser. Har du noget? Skal jeg starte? Jo, hør. Mit navn er Knud. Jeg er fucking ligeglad. Jeg hiver den dildo ud, fordi den sidder stram.